Okay, lad os fortsætte. Ja. Annie kan ikke forstå, hvorfor Flemming får sit eget kontor, når jeg ikke gør. Jeg kommer til at være en del på hovedkontoret, ikke? Du kommer til at køre en del rundt. Du skal sørge for fadøl, sprut og smøg. Jamen, hvorfor får jeg så ikke en større firmabil? Annie er også svært ved at køre den, fordi sædet ikke kan skubbes langt nok tilbage. Hun må slet ikke køre den bil. Det er jo en firmabil. Hey. Skal vi ikke lige holde en dagsorden her? Jo, det må vi lige tage senere, Finland. Vi starter stille og roligt ud med en traditionel dansk cafémenu. 24 dage efter, der starter vi så græsk uge. Måned efter, salsa uge, og så videre, og så videre, og så videre. Hvorfor hedder det græsk uge, når det varer en måned? Gider du godt lade være at afbryde, Ole? Det er ligesom ikke din afdeling, det der, vel? Men Finland har måske fat i noget. Altså, det var en måned, Flemming. Og jeg kan heller ikke lige forstå, hvorfor den græske uge er så meget anderledes for de andre. Der er tzatziki på bøffen, det er sgu da allerede indkøbt, man. Det vil sige, forskellen på den græske uge i forhold til for eksempel den mexikanske uge, det er, at der er tzatziki på bøffen. Der er chili ketchup på, når der er mexikansk uge. Som bare en måned. Ja, for helvede, Finland! Skål.